Der er der så min video omkring flexible diet, makroer, ligevægtstal, sixpack, alle de der ting der. Så har du sikkert skrevet til mig omkring den der miniguide, jeg har lavet. Prøv at se. Så har du sikkert skrevet til mig omkring den der miniguide, jeg har lavet. Og så har jeg sikkert sendt den til dig. Hvis jeg har det, good to go. Hvis ikke du har fået den endnu, så skriv til mig dernede i kommentaren. Ved du hvad? Jeg vil være fræk og sige, tag en ven. Tag en ven i videoen. Det er ikke en ven. Back extension maskinen. Tag en ven. Eller veninde. Fordi piger, I kan sagtens få noget ud af makro, ligevægtstal, det hele. I skal også være fedt til sommer jo. Det nytter ikke noget, at alle drengene der rundt og totalt bosses, og I er bare sådan nogle der. Så skriv til mig, hvis du vil have den der miniguide omkring, hvordan du kommer i gang med at nå dine mål. Nogle af det er måske lidt kompliceret, men det er svært. Så skriv til mig, hvis du vil have den, og så sender jeg den til dig, og der forklarer jeg også en lille smule omkring MyFitnessPal. Det hele. Omkring MyFitnessPal. Yeah. Fuck up the way. Lige omkring MyFitnessPal. Det er den her app, som jeg bruger til at holde styr på min diæt, hvor meget jeg spiser, og min makrotal, det hele. Og det er måske meget interessant for dig at se, hvordan jeg har fået min løfter vi trøjen. Løfter vi trøjen. Kom så løfter vi. Min tykke mave. Der er mange, der spørger mig, Mark, hvordan kan det være, vi ikke kan se, hvad du spiser? Vi kan godt se noget af det, men vi kan ikke se det hele. Fordi jeg spiser 3200-3300 kalorier om dagen. Du er måske en af dem, der spørger, hvordan kan det være, når jeg går ind på din profil på MyFitnessPal, så kan jeg kun se 700 kalorier, 800, 1500 kalorier, men jeg kan ikke se det hele. Og der har jeg en meget god forklaring til. Det er MyFitnessPal, der driller. Det er fordi, at MyFitnessPal som standard, der vil den give dig, når du opretter din profil, så vil den give dig 4 måltider. Måltid 1, 2, 3, 4, og det er mine effects. Og de her måltider, de hedder breakfast, lunch, dinner og snack. Og det er dem, som du har som standard, når du går ind og opretter en profil. Jeg har ikke 4 måltider, jeg har 6 måltider. Det er noget, jeg selv har været inde og lave. Ikke fra telefonen, men fra computeren. Seks måltider. Men de her måltider, dem skal du selv gå ind og oprette fra computeren af. Og så kan du så kalde dem noget andet end det, som de hedder fra start. Du kan kalde dem måltid 1, 2, 3, 4, 5, 6. Du bestemmer selv, hvad du vil kalde dem. Men jeg vil anbefale dig at gå ind på computeren. Nu har jeg ikke min computer med. Men det kunne være en meget god idé at have den med, så jeg kan vise dig. Jeg har faktisk lavet sådan en lille guide til, hvordan du skal oprette din profil, hvordan du skal lege med den, hvordan du får fuld kontrol over den og det hele. Sådan en MyFitnessPal Wizard Guide, jeg skal komme efter dig. Meget overskuelig, meget nem, meget simpel, men det giver dig lige det der overblik, som du skal bruge for ligesom at komme ordentligt i gang med MyFitnessPal, både fra telefonen og computeren. Hvis du vil have den guide, så skriv til mig ned i kommentarfeltet og sig, Mark, please, giv mig din guide. Jeg vil have den. Jeg skal bruge den. I need it. Og så ellers så tag en ven, som du synes godt kunne bruge noget styr på sin kost, eller nogle gode råd omkring fitness og træning. Brother man, brother. The guns. Og jeg ved ikke hvad. Min skuldervideo, hvor jeg snakkede omkring de der kanonkugleskuldrene, den er blevet fjernet. Og det er ikke mig, der har taget den med. Jeg tror, det er Facebook. Jeg har ikke engang fået noget besked om det, og jeg var sådan lidt ked af det over det, fordi jeg ved jo, at der var rigtig mange mennesker, der godt kunne lide den. Jeg har tænkt mig at sætte den op igen, men jeg har sådan en lille fornemmelse af, at det er på grund af soundtracket, jeg har brugt. Det var ikke mit eget, og jeg har glemt at spørge om lov. Så jeg vil sidde og redigere lidt i den, og så vil jeg kaste den op igen. Det er ikke for at spamme dig, som har set den, men jeg synes, den skulle være oppe. Så du kan få nogle kanonkugleskuldre. Flex it. Flexer du? Ja. Nå, der var ikke sådan nogle striations. Er der nu? Ja, der er lidt. Men anyway, så laver jeg en video omkring noget cardio, hvordan du får pulsen op, hvad der virker bedst. Den laver jeg en gang til dig snarest muligt, og så kaster jeg den op. Ja, og så er der vist ikke så meget andet at sige. Er det det? Okay.
Er det nu, vi laver en eller anden outro? Det ved jeg ikke. Skal jeg bare slukke? Ja. Okay, ingen outro i dag. Peace.